Hvis du ikke gider svare på spørgsmålet, så kan jeg ligge der i kraven for altid, altså CK mig. Ja, han satte mig bare håndjern og gik med mig op på et bjerg i en halv time. Så tog han sin riffel frem, og så sagde han til mig, har du tænkt dig at fortælle, hvor Abu Bekir er? De starter en krig imod mig, så skal de forvente en endnu større krig tilbage. Og så er det nu, så ved jeg ikke, hvad jeg gør ved dig. Hvad fuck har du gang i? Er du politiet, eller hvad? Gå væk! Gå væk, når vi beder dig om! Hold din kæft. Jeg bliver skudt, Wallah, jeg plukker hende der, lille lu... Skal du have et lift, min ven? What? Fuck også dig, mand. Nå, ja, Latif kan lige være nok til mig. Hvorfor det? Jeg vender ikke bare ryggen til dig. Hænderne op, mand. What? Jeg gider ikke mere. Løb. Fuck af med dig, dreng. Fuck af med dig, mand. Er hun fucking dum, eller hvad? Hun kommer hen ved en reparationskit. Jeg tror, hun deltog om din leg, eller hvad?